Hej, jeg vil fortælle jer lidt om, når man får vand fra Kalkstykkegård. Det starter som oftest med, at I har lavet en hvalpereservation. Og så inviterer vi jer til et besøg her på gården, så I kan se, hvem vi er, og hvordan vi har hunde, og hvordan vi har valpene. Og så vi får en chance for at se, hvem I er som familie. Om vi mener, at en dansk spidsvalp vil være velegnet hos jer. Efter det besøg, så er det sådan, så det næste, der sker, det er, at når valpene er født, og cirka et døgn efter, så vil jeg ringe til jer og fortælle jer, at der har været en veloverstået fødsel, og der er så og så mange valpe, og så vil jeg så også kunne fortælle, om der er en valp til jer. De første 4-5 uger efter valpen er født, der ønsker vi ikke nogen besøg. Der vil vi have fred og ro til hundemor og valpene. Og de er også så små, valpene, og der er ikke noget ved dem, før end de er 4 uger gammel, og de er begyndt at gå rundt, og der kan være lidt sjov ved dem. Når valpene så er født, så kommer dyrlægen ud og tjekker alle valpene, om de er, som de skal være, og om hundemor hun er helt tom, og hun er rask og har det, som hun skal have det. Og derefter så er det bare at passe og pleje tæven efter alle kunstens regler, indtil valpene er cirka 14 dage gamle, så vil de få øjne, og det er en milepæl, fordi derfra af sker der en masse med valpene. Ganske få dage efter de har fået øjne, så begynder de så småt at komme op på benene. Og når de er 3 uger gamle, så kan de stå på alle 4 ben, de kan gå, og de begynder så småt at få lidt mad. Maden til valpene her på gården, det er rå mad, som i naturen. Det er så selvfølgelig hakket og moset, svarende til, som hvis hundemoren i naturen har tygget det igennem og gylpet det op igen. Valpene starter med at komme ud udenfor, når de er cirka 4 uger gamle, alt efter vejret. Og det er en god ting, fordi der starter vi renlighedstræningen op med valpene. Og det er også omkring det tidspunkt, hvor hundemor ikke rydder op efter valpene mere, så det passer rigtig godt sammen. Og det foregår ved, at hver gang, at valpene har ligget og sovet, eller hvis de har spist, så skynder jeg mig ud af døren med valpene og siger, kom så, alle valpene, vi skal ud og tisse. Og det gør faktisk, at når valpene er omkring 5 uger gammel, 5,5 uger, så laver de ikke det store herinde mere. Det laver de omme på græsset heromme. Det tager lidt længere tid med tissetårne, fordi blæren er ikke udviklet. Musklen ved blæren er ikke udviklet til, at de kan holde sig. Som med små børn, så vil det være sådan, at når de render og leger, så lige pludselig kommer de i tanke om, at jamen, jeg skulle jo have haft tisset lige før. Og så sætter de sig, hvor de går og står og tisser. Så det er der lidt større træning med. Det er også sådan så, at vi er hos valpene, for de bliver født, og de flytter hjemmefra 8 uger gammel. Jeg sover herinde sammen med valpen og hundemor alle 8 uger, så jeg har helt tjek på, at alt er, som det skal være, og jeg får mulighed for at lære hver enkelt valp at kende, sådan så jeg kan finde ud af, hvilken familie har denne her valp brug for. Og så udvælger vi den vej, hvad for en valp får hver enkelt familie. Man kan selvfølgelig godt ønske sig, at det skal være en han eller en tæve, men derudover så vil det være mig, der udvælger, hvilken valp I skal have. Hvilken valp, der vil kunne passe til jeres familie.
Vi er også fra valpen er cirka 4 uger gammel, så tager vi dem som sagt meget med ud, og vi tager dem med op i haven. De kommer med ind i de andre stuer, ind og se det store fjernsyn, og de kommer med i køkkenet, hvor jeg står og laver lidt mad eller sådan noget. Vi leger med lidt gryder og larmer lidt, sådan så at der ikke er for roligt hele tiden. De lærer også meget tidligt både støvsugeren. Jeg har en Dyson, der larmer af pommeren til, så de bliver virkelig vendet til larm for en støvsuger. Og de er med, når vi de her 2-3 gange om dagen vasker gulvet herinde. De bliver vendet til, at John har lejret boremaskiner, slibemaskiner. Han starter traktoren, græsslåmaskinen, så de bliver vant til andre maskiner og biler og sådan nogle ting. De skal helst ikke blive for skrækket. En af grunde til, at vi også tager dem med i stuerne, det er fordi, der er en anden gulvbelægning, end der er herinde. Og det er rigtig vigtigt, at de bliver trænet til forskellige slags gulvbelægninger. Ligesom at de bliver trænet til forskellige slags larm og forskellige miljøer. Når valpene er 6 uger, 7 uger gammel, så begynder vi at give dem en sele på, og så tager vi dem med. Vi går ned på det, vi kalder ned på marken. Det er et stort stykke, vi har hernede, og det er et nyt område, så det svarer til, at de kommer ud og går tur. Uden snor, men med sele på, så de bliver vendet til, at når vi skal ud, og vi skal opleve noget sjovt, så får vi sele på. Og det vil sige, så er de vendet til selen herfra. De starter også omkring 4 ugers alderen og lærer vores de andre hunde her på gården at kende. Det er jo vigtigt, vi har en hanhund, som er med til at opdrage dem lidt. Ikke så meget, for han er lidt bange for valpe, men han er med til at opdrage dem. Og de andre tæver, de unge af dem, de leger med valpene, og de ældre, de er med til at opdrage på valpene. Når valpene så er lige knap 8 uger gammel, så kommer dyrlægen herud. Det er altid en fornøjelig formiddag, når han kommer. Og så gennemgår han alle valpene. Det store sundhedstjek, og de bliver chippet, de bliver vaccineret, og de får sundhedsbog fra dyrlægen. Jeg skal lige indskyde, at valpene får også ormkur herfra. Det får de, når de er 3 uger, når de er 5 uger, og når de er 7 uger gamle. Det var lidt om starten. Så er det sådan, at når valpene er de her 4-5 uger gamle, og I kommer på besøg, så vil vi gerne se hele familien. Fordi der skal vi faktisk, der skal det hjælpe mig til, at jeg bliver sikker på, at det er den rigtige valg, der bliver valgt til lige præcis jeres familie. Og I vil selvfølgelig meget gerne have lov til at se, alle de her valpe. Jeg laver også en lille valpetest, fordi oftest så er det sådan, så at der er måske 2-3 af valpene, som jeg mener vil kunne passe til jeres familie. Og så kan jeg lave en lille valpetest, der er med til at fortælle mig, hvad for en af de 2-3 valpe er det så, der passer bedst til jer. Og det gælder alle i familien. Er der mor, far, 2 børn, så skal valpen kunne passe til alle 4 i familien. Når så valpen er 6 uger gammel, så har alle familier været på besøg, og alle valpe har jeg placeret ved de forskellige familier. Og så ringer jeg til jer og siger, nu skal I høre, den her valp med det blå halsbånd, den er på den og den måde. Og derfor mener jeg, at den vil passe til jeres familie. Hvad siger I til det?
jeg skal også lige fortælle, at ved besøget, når hvalpene er 4-5 uger gammel, der får I en kontrakt med hjem, hvor I kan underskrive den, og så binder vi hinanden på det tidspunkt, og så indbetaler I et depositum. Det er først der, at det er gældende for begge partner. Det var lidt om det, når hvalpen bliver født. Der er lidt om, hvad du skal bruge, inden du får hvalpen hjem.